som har fremtrykket et rigtig spændende og dejligt kagebord, og er mulighed for at kunne smage en masse forskellige smagsprøver. Der er kløbind, der er julekringler, der er gruderåd, der er hindbærroulade, der er krydderkage, sirupskage, topspice, kanelbrød, vaniljekrans, fæstsmåkage, chokosnitter, fiksbrød og crumbs. Det hele foregår i den røde bygning her på torvet i Tønder, hvor alle er velkomne til at komme ind og få en gratis smagsprøve fra de dygtige elever på bageskolen i Tønder. Velkommen alle sammen.